Stoffet formindsker angst. Stoffet formindsker angst. Frygt udvider pupillerne, som formindsker synets reaktionstid. Frygt udvider pupillerne, som formindsker synets reaktionstid. Når du læser bøger, udvider du din viden. Når du læser bøger, udvider du din viden. Takket være internettet har alle i dag adgang til viden. Takket være internettet har alle i dag adgang til viden. I København har alle adgang til offentlig transport. I København har alle adgang til offentlig transport. Folk kan lide at opholde sig i offentlige parker. Folk kan lide at opholde sig i offentlige parker. Jeg opholdt mig indendørs, fordi det regnede. Jeg opholdt mig indendørs, fordi det regnede. Tom går sommetider med solbriller indendørs. Tom går sommetider med solbriller indendørs. Jeg tilbereder sommetider aftensmad. Jeg tilbereder sommetider aftensmad. Han tilbereder bøffer. Han tilbereder bøffer.